into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulrichsen, og welcome to my world. I dag har jeg fået besøg af en mand fra Hollywood. Hans navn det er Sven-Ole Thorsen. Velkommen til. Tak for det. Det er en fornøjelse at være her. Og du har lige været her i Randers, hvor du har skrevet autografer og signeret bøger og lavet dig fotografere. Hvordan var det at besøge den messe i Randers? Ja, det var Sci-Fi Con i Randers. Og jeg har aldrig været i Randers før. Men Benny Ray er virkelig en entreprenør, en initiativtager. Jeg kalder ham Mr. Positiv. Jeg har aldrig mødt så sødt og positivt menneske i hele mit liv. Så Sci-Fi Con var for mig virkelig en oplevelse at møde en masse fans. Der kom 5.000 mennesker, og der var 40 grader varme. Man kunne dårligt trække vejret, men det var virkelig imponerende. Og jeg er så imponeret over Benny Ray. Det var virkelig dejligt at møde sådan en dygtig ung mand. Ja. Du har også netop været her i Sten, hvor du har været til en fremvisning af Conan-filmen, som faktisk var den første, du lavede sammen med Arnold Schwarzenegger. Ja. Fortalte du lidt omkring filmen, inden I gik i gang her i Hadsten, og hvordan var det at være i Hadsten? For det første, Tommy, som står for den her biograf i Hadsten, det er sådan en biograf på frivillig basis. Og jeg ved, der var over 100 mennesker. Jeg fortalte lidt om, hvordan jeg var kommet med i den her film. Det var en gang, jeg var i Los Angeles i 70'erne med noget karate-verdensmesterskab i Long Beach. Og Arnold dengang tog mig med ud til at møde John Milius, som har skrevet sammen med Oliver Reed og Oliver Stone og instruktør på filmen, og var imponeret over min størrelse. Der var jeg lige kommet fra Danmark, hvor jeg satte en verdensrekord i bænkpres for gamle mænd over 40 år på 242,5 kilo. Så han synes, jeg var en rigtig viking, og han har senere kaldt mig The Last Viking med en PhD. Det var meget sødt af John. Men så jeg kom op med navnet Thorgrim. Et år senere får jeg så en opringning fra John Milius og siger, Sven, kan du ikke tage 10 af dine animals down her i Spanien? Og så, du skal spille Thorgrim, og I skal være stuntmænd og arbejde sammen med andre stuntmænd og have det sjovt. Så det kunne jeg godt gøre. Så røg jeg til Spanien med 10 af mine forbrydervenner og alle dem, jeg kender, der er store og stærke. Og var der i 7 måneder og havde 17 forskellige locations og blev virkelig forelsket i Spanien på grund af deres livsstil. Og vi havde det sjovt. Der var 10 danske stuntmænd, der var 10 amerikanske stuntmænd, og der var 10 spanske stuntmænd. Og der var selvfølgelig konkurrence mellem os alle sammen. Vi danskere har aldrig været stuntmænd før, vi aner ikke, hvad det var, men på grund af vores dristighed, så kunne vi godt fylde rollerne. En af mine venner, Erik Holmi, som er skuespiller i Danmark, han spillede 17 forskellige roller i filmen. Så John, han brugte faktisk kun de danske stuntmænd. Det fortalte jeg lidt om. Ja, men der var jo faktisk noget om, at der var et krav om, at han skulle bruge de spanske stuntmænd i filmen først og fremmest. Det gjorde han så ikke. Der var meget, meget, der var mange problemer. Blandt andet Hans Jørgen Jacobsen, som var standby Arnolds stuntdobbel, blev brugt meget mere end den spanske. Og der var meget politik og fagforening, røvl og sådan noget. Men Hans Jørgen Jacobsen var den, der dobblede Arnold mest. Og det var også noget med, at den spanske, han ikke rigtig ville deltage i et stunt, og så var det, at du foreslog, at han kunne bruges i stedet. Var det ikke noget, ja, netop. Der er en scene, hvor mig og Rick Sauer, Ben Davison, skulle ligesom mishandle Arnold og smide ham ind i et springvand. Og James Earl Jones ligesom var vores boss. Og de første par gange, vi brugte den spanske stuntdobbel, han stridte imod, han ville ikke rigtig. Så Hans Jørgen, han stod jo klar og havde set på det her, ikke? Og ville bevise, at han var bedre. Ikke? Så vi behøvede ikke engang at smide ham. Han fløj selv. Han fløj 10 meter ind og ramte det her. Men han var jo gammel sværvægtsbokser, ikke? Så. Og alle var imponeret, ikke? Og han havde hovedpine i 14 dage, men så blev han brugt. Ja. Ja. Og er det ikke morsomt, at tilfældigheder måske kan bringe dig dertil? Fordi du havde godt nok været i Göteborg, hvor du havde fået en autograf af Arnold Schwarzenegger. Det er rigtigt, ja. Men ved en tilfældighed blev du ringet op af en dame, der gerne ville lave et arrangement i Danmark. Og hun springer selv fra undervejs, og sender du i at stå med det her arrangement i forbindelse med Arnold Schwarzeneggers nye film.
Jamen dog, det var læst min bog, Stærk mand i Hollywood, det er fantastisk. Den fik for øvrigt 5 stjerner, jeg ved jo sådan på Berlingske Tidende. Ja, jeg fik en opringning, at de havde den her film, der hed Pumping Iron med Arnold Schwarzenegger, og han var jo blevet min held, fordi jeg havde en klub, der hed Sporting Health Club, og hele min klub var dekoreret med billeder af Arnold, jeg havde fået fra amerikanske blade. Så det var jeg med på. Da vi så skulle lave et arrangement med Arnold, så var der et spørgsmål om, ikke fordi han skulle have penge, men han ville godt flyve første klasse, og det ville Delta B jo ikke deltage i. Så jeg tog regningen. Så da Arnold ankom, der blev han hentet i en gammel Rolls Royce fra 1926 og fik en tur gennem København. Og vi startede med at vise filmen Delta Bio, og før filmen gik på, så var Arnold på scenen og sagde, bagefter så er der busser udenfor at komme op til Sporten Health Club, og så skal vi have det sjovt derop. Der var 200 presfolk. Så var der 2 London-busser udenfor, dobbeltdækkere, hvor der var unge piger med t-shirts på, hvor der stod Arnold i Snomelo Uno, og de serverede lyserød champagne og kaviar. Og da de kom op i Sporten Health Club, der blev de alle sammen sådan lidt tipsy. Der blev også mere lyserød champagne. Og så var der det, der hedder Dias Table, der sad min manager, Sven Ingemann, og mig selv, og så Arnold i midten, og der var det østrigske flag, det danske flag og det amerikanske flag. Og der introducerede hele sceneriet, hvor det tanken, at når nogen havde spørgsmål, skulle man rejse sig op og sige, hvad avis eller blad man fra, og så stillede man spørgsmål. Og så skulle vi til at komme i gang, og der var ikke en, der spurgte spørgsmål. De sad alle sammen med store øjne, og så gik Arnold på, og han har været på turné i hele verden med Pumping Iron, og han snakkede, og han snakkede, og han snakkede, og han snakkede. Så alle de presbilleder, der var bagefter, der var ikke nogen med hans krop. Det var kun hans ansigt. De var så betaget. Så den her sport, bodybuilding, fik virkelig et skub i mosen, kan man sige, fordi bodybuilding i folks øjne, det var noget for bøsser, og man var selvoptaget og din og datten. Så han løftede sporten op til et niveau. Vi havde blandt andet også middag med Kirsten Simone, med Niels Mathiasen, vores kulturminister, Susanne Brøgger og Bjørn Wienblad. Så sporten, den tog en vending fra at have 2-3 gyms, hvor jeg så startede Dansk Bodybuilding for lige efter. På opfordring af Arnold, faktisk. På opfordring af Arnold, og så havde vi 300 klubber lige pludselig. Så han gjorde virkelig noget for sporten, som jeg har elsket, siden jeg var en lille dreng, ikke? Og han kommer også til at gøre en del for dig, for du ender ud i at blive gode venner med ham. Der går et stykke tid, så ringer han faktisk, eller giver i hvert fald besked til dig om du har lyst til at komme en tur til Østrig og stå lidt på ski. Det er rigtigt, ja. Og du tager chancen, selvom du kun havde stået på ski en gang før. Ja, det er rigtigt, ja. Og så Erik Holmi tog vi med derned, jo. Jeg har aldrig stået på ski før. Og Arne er rigtig god til at stå på ski. Så vi var jo oppe på de her, der hedder de sorte pister. Og jeg ved bare, når jeg stod der og kiggede, tænkte jeg, hold kæft, jeg bliver nu dør, mand. Men altså, jeg lukker øjnene, og så... Altså, jeg faldt mange gange, ikke? Men altså, jeg skulle ligesom vise, at jeg kunne godt, ikke? Ja, det kunne jeg ikke med, så... Men du er stædig. Det er jo noget, man kan have respekt for. Altså, du ved, hvis nogen siger, at jeg ikke tør eller ikke kan, så skal jeg nok vise dem. Hvis nogen siger, at du skal dreje til højre her, så drejer til venstre. Og her om lidt skal vi lidt tilbage til dit venskab med Arnold, men ja. Vi skal også lidt tilbage omkring det her med lige pludselig blive stuntmand og være lidt bange for højder. Ja. Men lad os gå lidt tilbage i tiden og finde ud af, hvor det egentlig er, du kommer fra. Du er faktisk født i København. Din far, han var politibetjent, og din mor var en sød pige fra Ringsted. Og der var et eller andet med, at politibetjenten på et tidspunkt havde brug for at hoppe i Susåen for ligesom at køle lidt af. Kan du fortælle den historie? Ja, altså under krigen var min far politimand og gik på vagt nede på jernbanesporene der omkring Ringsted. Og hver gang der var nogen, der ville springe lidt i luften, så gik han en tur og tissede, så han ikke så, hvad der skete. Men så var det varmt en dag i Ringsted, som var en vidunderlig by. Det er også der, alle vores eks-konger og dronninger ligger begravet i Sankt Bens Kirke. Og jeg har familie i Ringsted, mormor og alt muligt dengang. Ja, han tog alt tøjet af og stillede sig i gevær, så hoppede han ud i Susåen, ikke? Og da han så skulle op ad åen, så var alt hans tøj væk, og det var så mor Kaja, som havde gemt hans tøj, ikke? Så det er jo ligesom en H.C. Andersen. Historie, ikke? Altså, så bliver der forelsket sig dit og datten, ikke? Ja, og det her med at drille, det er sådan noget, du har arvet for din mor. Det kommer vi selvfølgelig ind på lidt senere her i programmet også. For det har du jo også været god til igennem hele dit liv. Ja. Men de finder sammen, ja. Bliver gift, får 3 børn faktisk. Ja. Og du går i skole i København, flere forskellige skoler faktisk. Ja. Hvordan var din barndom?
Ja, nu var jeg jo for tidligt født, fordi far blev taget, eller skulle have været taget af tyskerne den 19. september 44. Man gik under jorden og tog navnet Sven Olsen fra en dansk verdensmester i vægtløftning i 20'erne, der hed Sven Olsen. Så min far så mig først til befrielsen, ikke? Halvt år senere. Med grund af min tidlige fødsel, så blev jeg så døbt og fik navnet Sven Ole fra min fars dæknavn, Sven Olsen. Jeg kan huske den første dag i skolen, der havde min mor syet sådan nogle kluderbukser til mig. Eller niggers, som det hedder. Lidt tintinagtige. Ja, jeg var jo super generet. Men voksede hurtigt, så da jeg blev konfirmeret, der havde jeg den højde, som jeg har i dag. Og en led meget under at blive drillet på grund af, at man var høj. Ikke? Var en spasmager i skolen. Nogle gange lukkede lærerne ind på værelse eller smed stinkbomber. Det værste, jeg gjorde nogensinde, det var, i et frikvarter, så skrev jeg på en tavle, hvor der stod i forvejen, at 4 uger holder fri i dag, eller sådan noget. Det rettede jeg om til 4 uger i mosen, og sådan noget. Så da ungerne kom, så tog de hjem, ikke? På grund af smittefar, skrev jeg, ikke? Og så var der ballade, og jeg blev hævet op på kontoret, og blev sendt ud af skolen. Og så var jeg jo bange for, at far og mor skulle skælde ud. Der var streng disciplin hjemme. Ja, det var politibetjenten, ikke? Men så skulle jeg sidde inde på min værelse og vente på, at min far kom hjem. Og han skulle nok tage sig af det, sagde min mor, ikke? Fordi der var mange tæsk, og nogle gange fik man tæsk i forvejen, fordi i morgen ville man lave noget lort igen, ikke? Så jeg var lidt bange for min far. Han sagde, hør her, du skal være maskinarbejder. Jamen far, jeg vil være lige så. Du skal være maskinarbejder. Så blev jeg maskinarbejder. Men så trodsede jeg jo hele tiden på aftenskolerne. Og så fik jeg at vide af min mor gennem min far, at hvis jeg ikke blev den bedste, så var jeg ikke min fars søn mere. Og så blev jeg den bedste og fik særdeles veludført som svendeprøver. Du havde flere udfordringer der, fordi den første virksomhed, du var ansat i, gik jo konkurs. Så derfor så skulle du over hos en anden herre, der var glad for ligesom at undertrykke folk lidt, eller i hvert fald at snyde dem lidt. Ja, ja. Og han var lidt hård ved dig, da du skulle op til din eksamen. Ja, hvad hedder det? Ja, du har virkelig lidt sprog, jeg er meget imponeret. Men det er ikke noget, folk har hørt før, tror jeg, udover at de måske har lidt sprog. Nej, jeg Evercold, dansk køleindustri, der stod jeg i lære, skulle stå i lære 4 år. Og man starter med at fare gulv, ikke? Og så ender man med at arbejde med kår og brugskristål og drejebænk og din og dat. Men det sidste år, på grund af firmaet gik konkurs, så røg jeg til Amager på, ude i Dragør på Kastrup Maskinfabrik, hvor ham, der ejede det, kun havde lærlinge, som arbejdede i døgndrift på masseproduktion. Og da jeg skulle lave min svendeprøve, så fik jeg den dårligste drejebænk. Og ganske rigtigt, lort og røg på gulvet og blev smadret, men på grund af mine færdigheder, så fik jeg stadigvæk særdeles veludført. Ikke? Og stadigheden igen, trods sikkert også i kraft? Ja, altså, hvis jeg sætter mig noget i hovedet, så gennemfører jeg det. Ja. Nu kom vi lidt hurtigt frem til, at du var færdigudlært herinde på maskinfabrikken. Men hvis vi kigger lidt på din barndom, så var den selvfølgelig ikke helt uden problemer. Din mor, hun havde brug for, at du nogle gange skulle huske at fortælle hende, at du elskede hende. Og der var en lidt speciel måde egentlig at få frembragt de ord. Ja, altså min mor, jeg elsker min mor, og min mor elsker mig, men nogle gange så spillede hun død. Fordi hun ville godt have, at jeg ligesom måske sagde, mor, du må ikke dø, jeg elsker mig, mor, og sådan noget. Så det var sådan lidt dramatisk måde at opdrage på. Hvor lang tid stod det på? Var det igennem hele barndommen, eller var det... Altså, da jeg var blevet 16 år, hvor jeg skulle have smæk igen af mor, fordi jeg havde lavet et eller andet, så tog jeg hende til hende og sagde, mor, nu slår det ikke på mig mere. Og for øvrigt, mor, så vil jeg ikke spise din mad mere. Jeg vil ikke have flæskesteg, sovs og kartofler. Jeg vil have salat, kylling og fisk. Så gik der 3 måneder, og så begyndte min mor at lave speciel mad til mig, og har ikke slået på mig siden. Udover da hun var 85 til en eller anden familiesammenkomst, hvor vi havde et lille argument, så sagde hun, hør nu her, du er stadig ikke gammel nok til, at du kan stadig komme over knæet og få en røgfuld. Så nu siger du stille. Så det var en meget bestemt dame, Kaja. Men hun var også glad for dig i barndommen. Det er i hvert fald, hvad du selv var inde på, at du blev lidt favoriseret på mange punkter. Absolut. Jeg var jo hendes favorit, ikke? Og, men så
Det var så den måde, man gjorde det på i gamle dage. Ifølge din bog, ja, så led du og lider stadigvæk måske lidt af mindre værkskomplekser. Var det årsagen til, at du straks greb chancen med at begynde at træne med vægte for at blive lidt større frem for at være den her høje, altså, spinkle fyr? Jeg var jo håbløs til gymnastik. Jeg var ret god til atletik, ikke? Min gymnastiklærer, som var elitegymnast, han kunne sådan med to tårer sætte benene ud, og så han skældte mig ud og sagde, jeg blev aldrig så noget af ditten og datten. Mine forældre troede lang tid, at jeg måske ikke var seksuelt normal eller var homoseksuel eller sådan noget, fordi jeg var altid på min værelse og læste bøger om Jules Verne og alle de der bøger om eventyr og hørte musik. Så jeg var det, der hedder en late bloomer. Da jeg gik til dans med min søster, så tog jeg ikke over og bydde de andre piger op. Det var altid min søster. Så generetheden var voldsom. Den er der stadigvæk. Men da jeg fandt vægttræningen, var jeg 83 kilo og blev så fanatisk og blev så forelsket, at jeg kunne putte en uniform på og så gemme den her lille dreng inde bag uniformen. Så jeg havde den her vision, at jeg ville være så stor og stærk, så når jeg døde en dag og mine venner løftede kisten, så faldt bunden ud, så ville jeg som kigge og sagde, hold kæft, hvor var han stor, mand. Det drev mig i 10 år til at putte så meget vægt på, så jeg endte med at veje 142 kilo for 83 kilo. Ja, det er noget af en forøgelse af muskelmassen. Ja. Sven-Ole, men du havde også travlt. Du ville gerne ligesom være den største, du ville også gerne være den stærkeste, og det blev du også her i din tidlige karriere. Mm. Du blev kendt for at være mand, der kunne gå rundt og løfte op i biler og være bodyguard for forskellige, der havde behov for en bodyguard, selvom de måske ikke havde behov for en bodyguard, men bare synes det var smart og fint. Hvad fik dig til at gå efter at være den stærkeste, ikke bare i Danmark, men også blive kåret som verdens stærkeste? Ja, det var det der med, at jeg skal nok vise, at altså fra barndommen, du bliver aldrig sådan noget, du duer ikke sådan noget. Her havde jeg en mulighed for at vise, at jeg kunne godt gøre noget, som andre ikke kunne. Det drev mig virkelig, og jeg var fanatiker. Der røg også et ægteskab på grund af det, fordi jeg spiste jo 5-6 gange om dagen. Dengang 100 kroner om dagen. Det var dyrt at holde gang i det der. Er det Anette, du snakker om? Det er min tidligere kone, der er mor til mine to drenge, Michael og Martin, ja. Og som du også åbenhjerteligt fortæller i bogen, så var der også andet end maden, der kom ind for ligesom at vokse og for at blive stærkere. Jo, der sker jo det. På et tidspunkt har jeg optrådt og løftet en bil til et vægtløftningsstævne, og der er en verdensmester der, der har deltaget, der hedder Rachmanov. Og jeg får så et opring fra ambassaden op i Sporting Helblad, og han gerne vil møde mig, fordi han var imponeret over, at jeg kunne løfte en bil. Og han havde lyserød champagne med, og træningstøj med russiske bogstaver og sådan noget, og sådan en lille pose. Og så sad vi og snakkede ind i dybet. Det blev sent om aftenen kl. 11, og så begyndte vi sådan, han havde tolk med, hvem var den, der var den stærkeste. Og vi udfordrede hinanden i bænkspres, og han var i stand til at løfte 200 kilo, og da han havde gjort det, så løftede jeg 200 kilo 10 gange. Så han gav mig den her pose, og det var steroider. Det var Diana Bol og Dekker Durbolin. Man kunne indtage oralt eller som indsprøjtning. Men det var efter at have trænet i hvert fald 7-8 år, hvor jeg virkelig var blevet stærk. Og det gav sådan måske et 10-15% ekstra boost, hvor jeg kunne ligesom gå ud over min normale styrke. Men det medførte også psykiske problemer, og jeg havde temperament og ikke tålmodighed. Det har jeg stadigvæk ikke, men mit temperament mange gange bragte mig i ubehagelige situationer, ikke, hvor jeg ikke kunne styre mig selv. Det oplevede du blandt andet sammen med Anette, da I var på vej hjem fra stranden i jamen dog. Med nogle unge mennesker, ja, der ikke kunne finde ud af at køre ordentligt. Ja. Og dine sko røg af og satte sig fast i vinduesviskeren. Ja, det var. Vi havde været nede i Karlslund Strand der og badet, og Anette var ved at drukne på under bølgerne og sådan noget, så vi gik der i den forkerte side af vejen selvfølgelig med trafikken kommende bagfra. Og jeg mærker, der kommer en bil, som er ude af rabatten og i stand til at skubbe Anette ind i bussen og følge med. Skoene, jeg bærer venstre hånd, den forsvinder så.
Det var så fire unge mennesker, der skulle lave det sjov, og så havde de nok mistet kontrol over bilen. En Saab er jo forholdstrukket, tror jeg. Jeg kan huske, den var. Så jeg kommer tilbage og begynder at fortælle mine forældre om det. Det er deres sommerhus. Så ser jeg op på bakken, at bilen vender, og så farer jeg ud. Og så kommer jeg til mig selv, efter min far sådan hiver i mig. Og så er jeg åbenbart været inde i bilen og hiver chaufføren ud med sikkerhedssæde og hele sædet og hele muligheden. Ja, det stod ude på jorden. Og han manglede nogle tænder og sådan noget. Så jeg var i retten og skulle dømmes for vold. Men dommeren var så klog, at han kunne se, at det var måske selvtægt, som ikke, så der skete ikke så meget andet, nogle bøder og sådan noget. Men der indså jeg virkelig, at det skulle jeg måske stoppe med det her, ikke? Fordi jeg anede ikke, hvad der var sket. Min far fortalte mig, at han kom ud og så mig hang ind i bilen der og hæv den her unge med stol og hele fisen ud af bilen. Ikke? Så, ja. Men det var en naturlig reaktion. Nu havde du bare kræfterne til at gøre noget ved det. En værre ville jo blive virkelig frustreret over at have været udsat for den slags. Bare, du ved, altså, jeg blev gal og mistede kontrollen. Og var slet ikke klar over, hvad jeg havde lavet. Så det var ligesom en advarsel til, at jeg måske skulle jeg ligesom ikke gøre det mere. Du når også at have flere forskellige erhverv, kan man sige, på natklubber, og du ender ud i at arbejde lidt med en kasse i et job, som du ikke altid var helt begejstret for det gav dig jo, satte dig jo nogle lidt kedelige situationer ind imellem, og du havde ordentligt købe mesterbokseren med ude, iført forklædning nogle gange. Ja, men dog. Når Kim Weiss, han havde et firma, der hedder Investor, og det var, man lånte penge ud, og folk stillede deres ting til. De pansatte deres ting, og så fik de en mindre lån. Og jeg havde skrivemaskinen med, og sad der, og folk havde altid forberedt kaffe, og der var pænt rent, og det var rigtig hyggeligt. Men da jeg så skulle begynde at hente deres ting, de ikke kunne betale deres fjernsyn, og børnene græd, og konen græd, ja, så stoppede jeg altså. Det kunne jeg ikke, det var ikke lige mig. Det var en børnefødselsdag, den dukkede op til den ene gang. Det var selvfølgelig der en trist timing, kan man sige. Men dog. Og så var der selvfølgelig den med kanariefuglen. Den synes jeg faktisk er meget morsom. Kan du fortælle den? Ja, men dog. Så, Hans-Jørgen Jacobsen og Buller dengang. Min kollega i karate, som var med til at starte dansk karate. Hans-Jørgen kommer til os. Han er gift med Annika dengang og fortæller om en eller anden fugl. Han er nede i Næstved eller en eller anden. Og der havde han arbejdet nu på Nørrebro, og de havde snydt ham for noget med nogle dårlige fuglefrø, eller en fugl, der døde, sådan et eller andet helt fjolle. Og ville tage med ud, fordi han ville godt ligesom tale med manden og have penge tilbage, og hvad det nu var. Det var så fint, det gjorde vi så, vi tog ud der. Det var nede i en kælder. Og så mindst, når vi så kommer ned der og vender mig om, så har Hans Jørgen taget sådan plastikbriller på, med plastiknæs og plastikskæg. Og du ved, begynder at stå og sige noget, jeg skal have mine penge, og vi kommer tilbage og sådan noget. Så går vi, ikke? Ja, det går meget godt over for en unge ekspedient, indtil ejeren han dukker op, ikke? Ja, så kommer ejeren, og han vil ringe til politiet, og det gør han så. Så går vi. Så på vej ud, så hiver han fat i mig, at vi skal blive for politiet på vej, ikke? Og så jeg slår ud med armen der, for han skal ikke hive min jakke, det er det værste, jeg ved, at nogen hiver ens tøj. Og så falder han altså op ad et jernstakit, og er helt slå ud helt kold, og vi forsøger for liv i ham meget Buller, men der er ikke noget liv i ham, så vågner han så lidt op, og så forsøger vi sådan at komme væk, og en går en den ene vej, den anden og tredje går den anden og tredje vej, og går der, kæft mand, hvad er det for noget alle sammen, så pludselig kommer der en politivogn der, der sidder så Buller inde, og Hans Jørgen og hans kone, og så bliver jeg smidt ind i det her salatfad, som man kaldte det dengang, og kører ned på Stor Kongensgade politistation. Og jeg bruger min far, Arnold Thorsen, det han kaldte, fordi han kørte salatfad også. Det hjælper ikke ret meget. Og så ville de putte mig ind i sådan en lille skab, sådan en lille celle, ikke? Og så sagde jeg, hør her, jeg lider af det der med små skabe og elevator og højder og sådan noget, så I skal nok ikke putte mig derind, fordi så snart jeg er derinde, så kommer jeg altså ud igen. Nå, så kiggede sådan op og ned af mig, når jeg så ville lov til at sidde på et kontor. Der sad jeg halvanden time. Kan du forestille dig, at jeg sad sådan en lille skab i halvanden time? Hvor latterligt var det, mand. Ja, sjov. Nu bagefter, men
det var det pinligt, ikke? Jo. Og lidt træls, for du var faktisk blevet lidt kendt i medierne på det tidspunkt, og du blev idømt nogle dagbøder, så vidt jeg husker, for forseelsen. 300-400 kroner samlet set måske. Ja. Men det er jo en træls ting at få på, også fordi det selvfølgelig også er noget, som medierne selvfølgelig kan bruge. Og nu har ham der, Sven-Ole, været ude med... Ja. Jeg har faktisk en sjov historie der, men jeg ved ikke, om det står i bogen, det kan jeg rigtig huske, men Se og Hør skrev jo, at Hans Jørgen var formand for et inkassofirma, der hedder A.S. Knytnæven. Det blev Hans Jørgen jo sur over. Så da Se og Hør havde en fest ude på bakken for Johnny Johansen, som stadigvæk er aktiv journalist, der var det meningen, at Hans Jørgen optrådte derude som stærk mand. Og så var det meningen, at Johnny Johansen skulle have en boksekamp med Johnny Johansen. Og Hans Jørgen selvfølgelig, som ikke havde glemt, at Johnny havde skrevet det der grimme om ham. Han slog ham altså ud. Han kærer Emil Sol og Plexus, så de måtte bære Johnny Johansen ud. Ja, ja. For øvrigt også på bakken, da Hans Jørgen optrådte, og Tribini spurgte, der var nogen, der ville op og kæmpe med Hans Jørgen, så meldte jeg mig. Så skulle vi lave et om på scenen. Så en gang om ugen, der var vi ude der, og så fik jeg 500 kroner. Ikke? Så det der gøjlerliv, det synes jeg er sjovt. Ikke? Og det kommer du til en hel del at gøre med senere hen også i historien faktisk. Ja. Men du når også at arbejde på nogle af de her natklubber, kalder jeg, hvis vi skal kalde dem noget pænt, eller sexklubber kan man jo også kalde dem i nogle tilfælde. Ja. Og der løber du ind i en ret speciel herre ved navn Simon Spies. Det er rigtigt. Ja, og han var flink med drikpengene. Der lå en 500 kroner, når han kom, eller? Ja, nej. Historien er faktisk, at da jeg skulle skilles, så var jeg ret ked af det. Og en god ven af mig, der hed Ulrik Geismer, han havde sexklubber i Stockholm. 4 sexklubber. Chat Noir, hvad det nu hed alle sammen. Og jeg kunne komme derop og arbejde. Og han stillede en rød Lamborghini til rådighed og havde penthouse, lejlighed og masse penge. Og da der var uro i Stockholm med rakker og sådan noget, så havde jeg Tanaka-sindsig verdensmændelse karte til at komme med derop og rydde lidt op i Stockholm. Så lavede han Valencia om til Chat Noir i København og kørte det et par år, hvor jeg var så hans højre hånd og passede på ham, og nogle af mine venner var dørmænd og sådan noget. Men så ville Simon Spies købe det. Og tilbød mig, han kom jo tit ind og købte piger, og en fik 10.000 for at lege med små en af hans badekar, hvad de nu fandt på. Og nogen skulle have smæk, og hvad ved jeg. Og tilbød mig mange, mange, mange penge for at fortsætte det job, jeg havde, men til trods for, hvem jeg nu egentlig er, så er jeg ret lojal, når det kommer til nogen, man arbejder for, så det sagde jeg nej til. Men hver gang jeg var derinde, så var der altid fantastiske drikpenge. Jeg kunne godt lide mig på en eller anden måde, måske på grund af størrelsen eller hvad vi har, det ved jeg ikke. Ja, så sagde han også noget sjovt, ikke sandt? Nå, Sven, hvordan går det, Sven? Jamen, hør her, er du så ikke glad nu? Jo, den er nu ikke glad, Simon. Tak. Ja, og så kan du spise lidt mere, så du kan blive lidt større for nogle år. Jamen, det sagde han faktisk, ja, det sagde han faktisk. Ja, var du der? Det er lige før, ikke? Ja, du var der. Og vi når desværre ikke mere i det her program, men hvis du har lyst, så vil jeg gerne invitere dig ind i næste program også. Ja, tak for det. Og dermed nået frem til vejs ende af Welcome to my World i denne uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen, når Sven-Ole igen kommer på besøg i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?
into my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulrichsen, og welcome to my world. I denne uge har jeg igen fået besøg af Sven-Ole Thorsen. Velkommen til. Tak for det. Det er en fornøjelse at være her. Jamen, jeg glæder mig til at høre flere af de spændende historier, du fortalte i første program. Jamen, jeg glæder mig til at finde på nogen. Det lyder dejligt. Men det var klart, at du blev slået lidt ud af skilspidsen, men du havde måske heller ikke været så god ved Annette, fordi da hun fortalte, at nu gik vandet, og at det var op over, så sagde du til hende, at Jørgen Ryg havde sagt i sin monolog, ikke? Nej, det sagde jeg ikke, mand. Det er noget, der står det i bogen, men det kan ikke være rigtigt. Nej, vi boede på Herresvej ude i Hellerup, med udsigt til Hellerup Havn, op på toppen af sådan et hus der, der var et lækkert sted. Og Annette var gravid, så en nat vækker hun mig og siger, at nu er vandet gået. Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har en sarkastisk form for humor, eller jeg er bare et dumt svin. Jeg sagde, jamen så ring til en blikkenslager. Jamen hun skulle på hospitalet, så sagde jeg, sygden, sagde jeg. Jamen det var heller ikke sødt. Så da der blev ringet ud, hvor jeg arbejdede som tømmer hos en ven af mig. Ja, hun tog cyklen, skal vi lige slå frem, ikke? Hun tog cyklen. Og du vendte om og så videre. Ja, skal vi sige det? Det skal vi åbenbart. Nå, da der så blev ringet til mig, at jeg havde fået en dreng, Michael, så tog jeg begejstret ud på Charlottenlund Fødeklinik. Og der blev jeg mødt af sådan en jordmor, der var tre gange større end mig, med overskæg og tatoveringer på hånden. Lignede skib og skræk. At jeg skulle have den største røvfugl. Hvad fanden, jeg bildte mig ind. Sådan et dumt svin. Du skal ikke se din søn. Du kan bare skride igen. Og så sagde jeg det og svedte en time, inden jeg fik lov til at se min søn Michael. Så nej, jeg var ikke sød. Det var ikke sødt gjort. Ja, men din ekskone, hun var en positiv pige, og hun var god ved dig, i hvert fald det, du skriver i bogen. Jo, ja, vi blev skilt, ikke? Og så blev vi gift igen. Det var det, I gjorde, for faktisk så tog hun dig jo tilbage igen, jo. Ja, ja. Og så skulle man mene, at så var din lykke jo gjort. Ja, ja. Og vi fik en søn mere, Martin, men altså, jeg var stadigvæk et dumt svin, så det gik ikke. Og det er du også lidt inde på i bogen, at du måske ikke helt var den far, som du måske gerne, når du kigger tilbage, ville have været på det her tidspunkt. Nej. Men kan der have noget at gøre med også ens egen opvækst? Altså, du havde jo også en hård opvækst selv med en far, der var meget disciplineret over for dig. Jo, men altså, mine børn er mønsterbørn. Altså, de har begge to karriere og familie og sådan noget. Jeg havde ikke så meget tid. Det var træning først og fremmest, så Annette skal have alle rosen for, vi har sammen to fantastiske børn. Jeg kan ikke tage ære for noget der i nogen retning. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Men som Arnold sagde i et senere interview i hvert fald også, omkring det her med en hård opvækst, som du selv har haft, og som Arnold også har haft, jamen så er det jo også det, der er med til at skabe en og gøre en til det, man er, gøre en så stærk, at man virkelig også opnår noget i livet, frem for hvis den har været lidt for blødsøden opvæksten. Ja, det er måske noget rigtigt, det ved jeg ikke. Ja. Men du har travlt, du har en karriere, du skal nå. Der er rigtig mange ting, der skal ske. Og på et tidspunkt, så bliver Hans Jørgen jo skilt fra Annika. Og du har det godt nok lagt mærke til Annika, fordi du har foreslået hende, at man mangler jo lige en kvinde, der kan stille op i det næste store World Champion Bodybuilder konkurrence. Ja, og det var Arnold, der havde spurgt og sagt, kan du ikke lige frembringe en kvinde? Jo, Miss Olympia. Han ringer en dag og siger, at vi starter det første Miss Olympia her i USA. Er der nogen, som kan repræsentere Danmark? Og der, dengang var vi jo venner. Og Annette og mig og Hans Jørgen og Annika. Og de trænede hos mig i Sporting Health Club, Hans Jørgen og Annika. Så jeg fik fat i Annika, og vi fik trænet. Vi havde 3 måneder til at få hende i form, og hun kom sådan i semi-god form. Hun tror, hun fik en 5. eller 6. plads til Miss Olympia. Ja, det er rigtigt. Du har blevet gift med Annika, og du havde faktisk assisteret en lidt, når hun var rundt og optræde forskellige steder. Ja. Du havde dit eget center, hvor man jo kunne træne i. Men så besluttede dig for, at tiden var inde til at rejse et helt andet sted hen. Hvorfor? Jamen, altså, jeg har haft travlt med styrkeløft, med karate, med bodybuilding. Startede de 3 forbund, og jeg synes ikke, der var så meget mere. Der var ikke sådan udfordringer tilbage, så hvad med at tage et sted hen, hvor solen skinner? Og så måske bare lige slappe lidt af, ikke? Fordi jeg havde travlt. Jeg sov næsten aldrig. Der var altid et eller andet, der skulle laves og gøres.
Så vi flippede en mønt, og så det var mellem Australien eller Californien, så blev det Californien. Så 6 måneder senere havde vi pakket vores 17 fod container med al vores harpengud, solgt hendes hus og mit firma, og tog bare afsted. Og jeg kendte ikke nogen i byen. Vi boede på Shangri-La Hotel i Santa Monica og ringede til Arnold, fordi da jeg boede i Danmark, havde jeg lavet 3 Conan-filmer med Arnold. Conan the Barbarian, Conan the Destroyer og Red Sonja med Gitte for øvrigt, som senere blev gift med Stallone. Det er måske derfor, at Stallones navn blev bragt op tidligere. Det er det, for I bliver venner senere hen, men det er en anden historie. Det er en anden historie. Men, og det var nummer 2 af filmen, der indspillet i Spanien og en i Italien, ikke? Ja, den første Conan, det er Spanien, og den anden Conan, det står, det var i Mexico. Og Red Sonja, det var i Italien. Så jeg ringer til Arnold, han siger, jeg er ved at filme Commando i Griffith Park. Kom op og sige hej. Der havde jeg jo annonceret tidligere, inden jeg rejste, at inden jeg rejste, ville jeg rejse som verdensmester. Og for jeg havde fundet ud af verdensrekorden i benchpress i styrkeløft. For 40 år var omkring 235 kilo, og, sådan noget, og jeg endte med at lave 242,5 kilo, som var verdensrekorden. Og holdt i 15 år, tror jeg, eller sådan noget. Så da jeg kom derop, der var jeg jo et ordentligt brød, ikke? Og Joel Silver, som var produceren, som er en meget stor producer i byen, var så imponeret over min størrelse, så han sagde, her Svend, hvis jeg giver dig $20,000, kan du så ikke rende med os her? Pas lidt på Arne, og rende rundt med gevær og sige af, hvor det er det rigtige tidspunkt. Men du skal være medlem af Screen Actors Guild, skuespillernes fagforening. Og så skal du have et social security nummer. Så sagde jeg, det er jo ikke noget problem, det vil jeg meget gerne. $20,000, okay, det var mange penge. Så jeg blev medlem af Screen Actors Guild. Jeg kunne bevise, at jeg arbejdede på 3 amerikanske produktioner. Ja, for man skal jo have været filmskuespiller før, man overhovedet kunne blive medlem, ikke? Ja. Og så havde jeg så et resume, jeg havde lavet, hvor der var måske 10-15 job, jeg aldrig havde lavet. Jeg fandt bare på det, ikke? Fan. Og så gav jeg mit danske social security nummer med 2 tal fra, så det ligesom passede. Så var jeg i branchen. Og da jeg skrev min bog her for nogle år siden, Stuntman i Hollywood, har jeg faktisk på 30 år lavet 160 film- og tv-produktioner. Ikke? Det er flot. Så tilfældigheder, ikke? Fordi jeg kom ikke til Californien for det der. Selvom jeg havde arbejdet med Arnold på 3 film, det var mere for at slappe af, måske starte noget privat træning eller et eller andet. Bare være på stranden og nyde. Og I havde jo selvfølgelig nogle penge med jer fra det salg, I havde gjort. Plus, absolut. Du løbende fik en indtægt på afbetalingen af dit træningscenter. De første 10 år, der kom så penge, så det var ikke nødvendigt. Vi kunne faktisk være der i 10 år, så ikke lave noget, men jeg fik travlt igen. Så der du gik hen og fortsat skuespil og stuntman-karrieren, det var en tilfældighed? Jeg kalder mig ikke selv skuespiller. Jeg har altid brugt udtryk, jeg er en stuntman, som er god til at sige af. Når jeg falder ned af træ eller sådan noget. Men du ved jo godt, når man har nogle replikker, så er man jo skuespiller per definition. Ja, ja. Nej, jeg ved ikke, altså. Jeg havde ikke de ambitioner. Og jeg har, altså, som jeg sagde, jeg lavede 160 produktioner. Jeg har aldrig følt de 30 år, jeg har været på arbejde. Aldrig. Det har været røversoldater, cowboy-indianer, og få en masse penge for det, og bare have det sjovt med alle drengene, og rejse til forskellige lande, Japan og Hongkong og Italien og rejse over hele verden, Mexico, og så bare er det sjovt. Jeg har aldrig følt, jeg har arbejdet. Jo, som jeg sagde til min søde kone Birgitta, at i går, der synes jeg, at jeg arbejdede på Sci-Fi-Con, sidde der i 8 timer og svede og skrive autografer. Det var arbejde. Men at lave film, det synes jeg er død sjovt. Det er ikke arbejde, det er sjovt. Og nogle af tingene har jo næsten været tilfældigheder, det skal vi lidt ind på. Men du skulle lige lære at begå dig i Hollywood. Og dit første problem opstår faktisk, da jeg har en stor fest. Jeg kan ikke huske, om det var hos Arnold. Men hvor nej, der er en stor kanon i Hollywood, jamen, der står og siger, at denne film den er til Tisand. Og så mener Sven-Ole, han bør lige rette lidt. Ja, ja, idiot, ikke? Hvad fanden er det med mig, mand? Nej, Al Roddy, som vandt en Oscar for Godfather. Han holder en tale. Det er en stor kanon, ikke? Jeg aner ikke, hvad fanden var. Det var bare en gammel mand, der stod og sagde noget. Jeg havde lige kommet til byen. At den her film, Arnold havde lavet, jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Var det Commando? Det var måske? Commando, ja. At det var en tiger, og de var alle sammen glade. Og jeg havde set film, jeg synes, det var noget værd lort, ikke? Altså, så skulle jeg jo, ja, Svend, sige noget, Svend, ikke? Det kunne, fordi jeg havde accent, ikke? Og
kloven, ikke? Cirkusloven, nu skal han sige noget, ikke? Ja, jeg vil også sige, at det var en god film, men altså, skal vi ikke være helt ærlige alle sammen? Det var der kun 8. Jeg tror faktisk, du sagde 6'er. Ja, 6'er, nå, nå, okay. Jeg forsøger at pinde lidt på det. Ja, det var bare for at forklare, hvorfor der blev stillhed, ikke? Der blev helt stille, mand. Og jeg tænkte, hvad fanden? Nå, så kom Arne og sagde, Svend, hvad fanden er galt med dig, mand? Jeg troede, vi var kammerater. Du kan da ikke sige, du er i Hollywood, mand. Du skal ligesom, jamen for fanden, det er en lortefilm. Det ved jeg godt, Svend. Det, men du må ikke sige sådan. Sådan er okay. Ja. Men var der mange ting ud over det her med, hvad man skulle sige og hvad man ikke skulle sige, at der var anderledes her i Hollywood i forhold til det liv, du havde vant til i Danmark? Var der nye ting, man skulle lære for at begå sig mellem de rigtige mennesker? Nej, for så vidt ikke. Ikke andet end en dag, Anders sagde til mig, hør her, Svend, den der stemme, du har, mand, den kan da ikke, du får ikke noget, det passer jo ikke sammen. Sådan en stor høve som dig, der har sådan en lille drengestemme. Så han anbefalede Arthur Josef, som er en af verdens bedste voice-trænere. Og jeg fik 10 lektioner, og var i stand til at ændre min stemme. Det er den eneste lektion, jeg har taget, der noget med film at gøre, for så vidt. Ja. Så det var, det gjorde jeg, lavede min stemme om. Det er jo fantastisk, man kan gøre det. Ja, det er det faktisk. Hvordan gør man det, hvis der sidder nogen derude og tænker, hvordan pokker kan man lave sin stemme om? Hvad skal der til? Der skal vel nok en god lærer til, ikke? Altså, for at lære noget, så kan man jo nok have en, der er god til at lære en det. Jeg havde 10 lektioner. Første lektion, det var en blymand, blyant i munden, som så skulle tale henover. Og så ligesom tænke på, at min stemme er ligesom en pil fra en bue, der flyver i sådan en arch, følger jorden, ikke? Så man skal ligesom lægge nakken lidt tilbage. Og så i stedet for at tale herop, så tale med skelettet, ikke? Så når jeg taler, så ryster kameraet, det kan I jo se, ikke? Det hele ryster, når jeg taler. Den første tid her i Californien, ja. Der laver du nogle film sammen med Arnold, til at starte med i hvert fald. Og I beslutter også for, at Annika skal gå i gang med noget. Hun begynder faktisk at tage sig af nogle af stjernerne. Ja, faktisk fik hun store stjerner som kunder, og senere arbejdede på noget, der hedder Calabasas, som Schoenig Malene står bag. Så hun underviste Tom Hanks, Goldie Hawn, hvad hun hedder, ja, altså, hvad hun hedder, Fader Fawcett. Hun havde, og dengang så tog hun $100 i timen, ikke? Så det gik jo fantastisk. Jeg arbejdede, hun arbejdede. Vi har aldrig arbejdet så meget før, aldrig tjent så mange penge. Så det var helt utroligt. Og solen skinnede. Det kunne ikke være bedre. Og solen skinnede hver dag, ikke? Ja. Ja. Men det hjælper vel også, at man har de rigtige, altså det er jo netværk og netværk og netværk, og det hjælper vel også, at når man har en ven som Arnold, som havde etableret sig derover også, der holder nogle fester en gang imellem, så man får mulighed for at snakke med nogle andre mennesker, det gør det vel lettere at få dørene åbne rundt omkring, for jeg tror, hvis Heidi Jensen fra Randers besluttede sig for at tage til Hollywood, ja, så ville der nok gå noget tid, før hun fik lov til at tage sig af nogle af de store stjerner, hvis det var, de skulle ind og træne, for eksempel. Ja, altså både og. Fordi jeg har aldrig rigtig haft en agent eller agentur. Det har jeg. Jeg har William Morris, jeg har haft Rainford Agency. Jeg har haft mange forskellige agenter, men der er man nummer 140 på listen. Ikke? Der er andre, der er meget bedre end en. Ikke? Så for eksempel, jeg er ude og køre på PCS i Californien, så ser jeg, der står et skilt Baywatch. Og så tænker jeg, jeg skulle aldrig arbejde på Baywatch. Kører jeepen ned over stranden, stopper 5 meter, 2 meter foran. Det vil have sig hoppe ud af bilen og sige, hey David, hedder Svend, jeg er fra Danmark. Jeg har et spørgsmål til dig. Nå, hvad var så det? Aldrig mødt ham før, men en venlig mand, ikke? Hvorfor har jeg aldrig arbejdet for dig? Jamen, hvad er du? Skuespiller? Jeg har da resume her. Nå. Så lavede jeg 2 Baywatch og 2 Baywatch Night. Eller en anden dag, hvor der ikke rigtig var noget at arbejde, sådan en fredag eftermiddag. Så røg jeg ud til Warner Bros., kravlede over muren, stillede min bil op ad muren, kravlede over gigabanke på, og fik jobs på den måde. Mange jobs har jeg fået, eller der står skilt Soldier, med store skuespillere, ryger ind der og siger, hvorfor bruger I ikke mig, mand? Og så bruger de mig. Som jeg kan læse i din bog i hvert fald, så er det også den frækhed, du har haft. Det har du ikke været bange for at tage telefonen og ringe til en og sige, jeg kan se, du er i gang med den her film, hvorfor er jeg ikke med i den? Der er jo også med til at skabe jobs frem for at sidde ved på jo, en anden agent. Jeg tror, de respekterer. Så er der også en anden ting i Hollywood, som er, den er drevet af mange jøder og sådan noget. Jeg har født selv kvart jøde, min farmor var jøde. Når man er dansker, nå, det var jer, der hjalp jøderne under krigen, så
selvom man ikke har talent, så bliver man dansker. Det hjælper, at være dansker, altså. Specielt i Californien i filmbranchen, det er et kæmpe plus. Det er ikke så meget talent. Men jeg tror, de respekterer også det der, men altså, amerikanere kan godt lide at tale om sig selv, og det kan vi danskere ikke. Men jeg lærte hurtigt, hvordan man bare skal bruge munden. Ikke? Det bliver jeg god til. Du kan altid få et job, altid snakke mig til et job. Så. Den danske viking, og den danske viking, han var også og er stadigvæk god til at lave practical jokes med folk, når han er ude på filmsæt, når jeg så deltid sammen med Arnold, eller nogle gange mod Arnold. Der har været nogle situationer, hvor man bare tænker, nej, altså som for eksempel her, hvor at Arnold skal have sig en fiskesuppe, og du så bilder køkkenet ind, at han godt kan lide med... Ja, så vi er i Rom og skal lave Red Sonja. Og Arnold, jeg tror, han var lidt varm på Gitte. Gitte Nielsen eller Gitte Stallone. Ja. Og så en dag, så er Franco Colombo kommet fra Amerika for at besøge os, sammen med Jim Lorimer, som er hans partner i det der Arnolds festival, han har over hele verden nu. Sportsfestival, som føler sig større end de olympiske lege nu. Helt fantastisk. De er på besøg, og... Så skal vi på en eller anden restaurant i Rom. Arne kører foran i en stor Mercedes med Gitte. Jeg kører bagefter en Fiat 125 med Erik Holmby. Og Franco Lomme og Jim Lorimer en Fiat 500 bag os. Og Arne, jeg ved ikke, han træder på sømmet. Og jeg kunne dårligt følge med. Og vi mister selvfølgelig Jim Lorimer og Franco Colombo. Så da vi kommer frem til restauranten, så er Arne pisse sur på sig selv. Satans også, mand. Det er jo dem, der er kommet på besøg, og de er ikke det. Og hvad gør vi? Hvordan får vi fat i dem? Så vi bestiller mad, og Arnold bestiller noget fiskesuppe og sådan noget. Jeg undskylder mig at ryge ud i køkkenet og siger, hey, Mr. Arnold, han kan godt lide fiskehovedet i suppen og sådan noget. Nå, ja. Og så kommer de jo ind med deres sølvterriner og på samme tid løfter op, og så ser Arnold de her. Og jeg sidder med et fjorefjæs, ikke? Så putter han hånd ned i suppen og kaster de her 2-3 fiskehoveder, og jeg dukker mig selvfølgelig. Og det var, jeg troede, det var flyvefisk. De blev ved med at svæve i luften og ramte sådan en kamelusfragt og stod op ad baren, som senere viste sig at være borgmesteren af Rom. Det er det, man kan med en serviet og vand og forsøgte. Men så blev han inviteret på sættet, og alt var fint, ikke? Men han sagde, Sven, I'm gonna get you one day. Jeg sagde, never, my friend, never. Men det her med at være stuntman, det er jo sådan en opgave, der virkelig kan udfordre en nogle gange. Specielt når man har problemer med højder, for eksempel. Eller hvis man har lidt klaustrofobi. Altså, jeg tror nok, jeg har de fleste klaustrofobier. Jeg er ikke så glad for mørke. Jeg kan ikke lide vand, eller hav, eller havet, eller højder, eller små rum, eller elevator, eller et eller andet. Her der er okay, der er lidt plads til væggene. Så er der en speciel film, du refererer til? Eller? Ja, jeg tænker på den film, hvor du skal springe ud. Godt nok er der en line her. Du er ikke meget for det, og de skal faktisk sætte en stor pengepunkt frem for at overtale dig. Nej, okay. Så en skuespiller, der hedder Jeep Swenson, en kæmpe brød, en styrkeløfter. Han skal spille Mr. Green Bean i den her Batman-film. Og de vil have, at jeg skal doble ham. De kan ikke finde nogen, der kan doble ham, fordi han er så stor. Og han er tatoveret over hele kroppen, så min make-up-tid, den tager 3 timer hver dag for at spraymale min krop med alt det her, han har på kroppen. Og når man får sådan et job, så spørger man altså om, hvad inkluderer det? Ja, der er en fight, der skal crash en bil, eller vælte med en motorcykel, eller springe ud af en faldskærm, eller et eller andet. Og jeg fik at vide, hvad jeg skulle lave, og så var der inklusive descending high fall. Og descending high fall, det er, at de dropper en fra 30 meter, sådan en sygtråd, der sidder på et harnisk. Og så lige før du rammer jorden, der er ikke noget padding, så descender faldet, sådan ligesom en bremse, og så stopper man sådan, før man rammer jorden. Det sagde jeg nej til. Jeg er bange for højder. Og jeg arbejdede der et par uger, og så kom de jo så, ja, men hør, Sven, kan det ikke, fordi vi kan ikke finde nogen, og hønder her, mand, og din og datten. Nej, jeg har sagt nej. Og de tilbød flere penge, og pengene var til sidst så høje, så det var lidt pinligt. Og så brugte de udtrykket, jamen du tør måske ikke. Og så ikke glemme jeres penge, så selvfølgelig tør jeg, mand. Nå. Så blev jeg sendt over for at kigge på andre kollegaer, der skulle lave det for andre skuespillere. Og
hver gang jeg så, så døde jeg. Og tænkte, nej. Så på vej hjem, der kom den her lille... Det der mindreværdskompleks, eller hvad det nu er, men hvordan fanden kommer jeg ud af det her? Men skal jeg køre ind i et træ, eller skal jeg falde og brække benene, eller fordi jeg kan ikke det der, mand. Det kan jeg ikke. Så jeg fik ikke sove. Så næste dag, så var det så min tur. Og jeg fik den her harnis på, jeg svedte og kunne dårligt tale. Og så hejste de mig op i. Det er 30 meter op, ikke? Og det tog kraftigt med lang tid. Og alle dernede, de blev mindre og mindre. Op på den her platform, og så er du klar? Ja, jeg er klar. Så starter vindmaskinen, og de smider ting og sig ind i vindmaskinen, og så bliver der sagt action. Det kan jeg ikke høre på grund af den her støj, så jeg får en lås i røven, og så dumper jeg ned, og så lige før jeg rammer, så tænker jeg, åh kæft mand, det er overstået. Så kommer instruktøren hen, så igennem, hvad helvede er det for noget, mand? Du kan da ikke bare falde som sæk og toffe, du skal bruge arme og ben og slå. Nå, for de gjorde det 7 gange, mand. Og hver gang så døde jeg. Men så kunne jeg skrive på mit lille resume, at jeg kan lave high descending forms. Kurerede det ganske enkelt din højdeskræk? Ja, ja. Ikke fordi jeg sidder på en høj stol, jeg er lidt ubekvem. Men jeg kunne lige så kunne have skrevet det på mit resume. Men jeg har aldrig fået sådan en job siden, så. Og hvad med den anden klaustrofi? Det her med at være lukket ind i små rum for ja. I Bruce Lee, det, hvad hedder Dry? Nå ja, vi lavede en film i Hongkong. Der hed Dragon, The Bruce Lee Life Story, hvor Bruce Lee har mange mareridt og sådan noget, og det er sådan en demon, der er efter ham hele tiden, og den spiller jeg. Og det er en scene, hvor jeg kommer op af en grav, og det regner, og vi slås, og han er i stand til at slå mig ihjel og overvinde sine mareridt. Så rejser vi tilbage til Californien, fordi der skal skydes en scene, hvor jeg kommer op ad graven på sådan en lift, og tager en 2-3 skridt ud, og så starter vi vores karatekamp, eller hvad det er for noget. Så klokken 5 om morgenen, hvor jeg ligger inde i min trailer, så bliver jeg vækket og siger, nu er din tur, Svend. Nå, okay. Så jeg får en uniform på, jeg får iltmaske på, ind i næserne og min maske, fordi jeg skal sænkes ned på den her lift, der er fyldt med røg, men ikke, og med lys og alt muligt, og så skal den, det er 5 meter ned i jorden, og så skal den hæves, og så skal jeg træde ud, ganske enkelt. Og for at vide, at dem, der har lavet liften, special effects, at de har været 5 mand op på den, ikke? Fordi ikke kun var jeg tung selv, men uniformen var også ret tung, ikke? Så det var noget med et par 100 kilo. Og jeg bliver sænket ned, og sådan noget, action, jeg kommer op og træder ud. Great, that's good, one take, Sven. Som de kaldte mig tit og ofte, ikke? Så siger jeg så, jeg mener, vi har lige, skal vi ikke tage en til? Så ja, vi tager en til. Så alt det her på igen, jeg træder op, og så knækker kablet. Og så drøner jeg ned, og du ved, når man falder, og man kan se, hvor man falder, så kan man ligesom affyde faldet, men jeg falder på stive knæ, ikke? Og brækker ved knæene. Og ildmasken løber ud af min næsebor, og jeg kan ikke få vejret, og det sidste, jeg husker, det er, get me the fuck out of here, I'm dying, og sådan et eller andet, jeg skreg for mit liv. Men der var ikke nogen stige, der var ikke noget, altså jeg kunne ikke, og det var, man kunne ikke se noget. Og så kommer jeg til mig selv, ved de alle sammen står og glor på mig. Nå, han er ikke død. Han døde ikke. Men det medførte så, at jeg havde brug for psykiatrisk hjælp i 3 måneder. Jeg drømte om det der med at blive levende begravet og alt det der fis. Så klaustrofobi, det har du stadig? Ja, men altså, måske ikke så slemt, som det har været, men jeg ved, når vi skal tale ved Tore og sådan noget, mig og Birgitte, jeg kan ikke rigtig lide det. Det må vel også medføre en erstatningssag for dig, når der sker sådan en uheld på et filmsæt, eller hvad gør man i sådan en situation? Ja, en kollega, som måske har været født i Amerika og sådan noget, han har nok sagsøgt filmselskabet, og han nok i dag ejet Hawaii eller sådan noget, fordi der er mange penge sådan noget. Jeg har født en. Hvis jeg må afbryde og henføre til en anden film, der hedder Gladiator, hvor der er en scene, hvor der er dolly shot, og kamerafolkene kører baglæns, og så Kåre løber baglæns, og jeg efter ham med min økse og mit sværd, og har tiger ved min side for at angribe ham. Og så efter det her take, det er med 50 bevægelser, så bliver jeg kaldt ind i et telt, der er nede i arenaen. Der er 5.000 ekstras, der er klædt på og sidder og kigger der. Og siger, er du okay, Sven? Så siger
er fint. Nå, men kamera 3, og så er der sådan 24 skærme på hvert kamera. Der er 24 kameraer. Kamera screen 3, eller kamera 3. Og så ser jeg den tiger, der er ved min side, sætter en pot på mit højre knæ, en pot på min venstre hofte og en pot på min højre skulder. Du ved, kan jeg se det igen? Hvordan de gjorde det, tænkte jeg. Altså, jeg kunne jo ikke mærke noget. Jeg troede, det var et flag, der sad på dollyen eller et eller andet. Og jeg havde uniform på, ikke? Jeg havde ikke mærket et spor. Så der var der en anden vinkel, og det samme skete, ikke? Og så stod de alle sammen og kiggede på mig. Og jeg ved fandme ikke, hvad jeg skulle sige. Hvad er det, jeg skal sige? Så siger jeg til William Scott, Monte Cristo number 2. Hvilket er et cigarmærke? Det er en cigar, ikke? Som han også røg, ikke? Og så gik jeg ud, og vi fortsatte, ikke? Så på en sølvbakke en halv time senere, så kom de løvende med 25 Monte Cristo i en kasse, ikke? Ja. Jeg håber, det så var en af de amerikanske tiger, der hoppede på dig. Det var jo trods alt kun plastik, din rustning, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvad tiger det var, men der var ikke sket noget med mig. Nej. Men det viser, hvor hurtigt det kan gå galt, og der var jo også noget med, at der var en skarpskytte til stede. Jo, der hele filmindspillingen med de her farlige dyr. Ja, de havde jo tre med tranquilizers, ikke? Og så for at gøre tigerne sådan arige og sådan noget, så havde de heste bag kameraet, der var blindfoldet, for at ligesom at pige tigerne, ikke? Og man fik at vide, at man skulle ikke gå hen og klappe tigeren og tigeren, vel? Altså, det er jo smukke dyr og dejlige dyr, og man har lyst til at kramme dem, ikke? Men det er 500 pund tiger, ikke? Så. Sven-Ole, jeg må afbryde dig. Vi når desværre ikke mere i det her program, men hvis du har lyst, så vil jeg gerne invitere dig ind i næste program også. Ja, tak for det. Og dermed nået frem til vejs ende af Welcome to my World i denne uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen, når Sven-Ole igen kommer på besøg i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Oh, rocking chairs got me. Cane by my side. Fetch me that ginseng. For a tan, you're high. Can't get from this cabin. Going nowhere. Just sitting here grabbing. On the flies round my rocking chair. My dear old Aunt Harriet, in heaven she'll be. Send me sweet chariot, for the end of my troubles I see. Oh, rocking chair gets it. And judgment day is here. Jane to my rocking chair.
to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulrichsen, og welcome to my world. I denne uge har jeg igen fået besøg af Sven-Ole Thorsen. Velkommen til. Tak for det. Det er en fornøjelse at være her. Når nu vi snakker om Gladiator, ja, så kan vi da også lige tale omkring den film også, fordi det er jo virkelig en film, der vandt Oscars, og en film, som du godt kunne tænke dig at være en del af. Men der venter der lidt af en overraskelse i forbindelse med den film. Noget, du måske ikke lige havde været vant til førhen, når man skulle lave kampscener. Hvad hedder det? Den var nomineret for 14 Oscars, tror jeg, og vandt vist nok 7. Jeg havde hørt om filmen, fordi Lou Ferrigno, det grønne monster, The Incredible Hulk, han er gået prale i Goldstein med, at han skulle spille Tigris i den her film, hvor Russell Crowe har hovedrollen, ikke? Og der er store skuespillere med Connie Nielsen, Joaquin Phoenix, Daryl Jacoby, Oliver Reed, you name it, they were all there. Og det ville jeg gerne være med i. Så jeg havde sendt mine ting, mit lille tape og resume til kontor i Marokko, i Tyskland, i London og i Californien. Jeg har aldrig hørt en skid tilbage. Så får jeg en opringning fra Branko Lustig, som er en af producerne. Han producerede blandt andet Schindlers List, og hvor han, en af karaktererne, det er en lille dreng, der gemmer sig i nogle lokummer for tyskerne. Det var ham selv. Han er fra Tjekkoslovakiet. Han siger, hej Sven. Ja, vi taler om dig hernede. Vi har brug for dig på Malta. Hvornår kan du komme? Jamen, kan du ikke sende os dine ting? Så hør her, Branko, jeg har sendt mine ting til hele verden. Jamen, så sendte jeg dem igen. Nå, så satte jeg en agent på, ikke? Nancy Rainford, der skulle lave tingene. Og så fik jeg at vide, at der var ikke residuals, som er en slags afgift, man får hver gang filmen bliver vist. Og så vidste jeg jo, jeg kendte Russell Crowe fra The Quick and the Dead, jeg lavede med Sharon Stone og Gene Hackman, så jeg ringede til Russell Crowe. Så jeg hørte, at du skal lave den her film. Er det rigtigt, at der ikke er residuals til nogle af skuespillerne? For det har de sagt til mig. Der er ingen udbrud, der får residuals. Ej, det passer sgu da ikke, sagde han. Jeg var der residuals. Så kunne vi jo ringe tilbage og sige, jamen hvis der ikke er nogen residuals, så er der ikke nogen Sven. Så endelig så fik jeg altså jobbet og tog derned. For de havde fyret Lou Ferrigno. Fordi de syntes, han så for moderne ud. Jeg var lidt buttet dengang og skulle lige sådan en gladiatorer eller gladiater, der havde trukket sig tilbage, så jeg passede ligesom bedre til rollen, og så havde man, og vidste man også, at jeg var sådan en karatemand, eller at jeg kunne bevæge mig og sådan noget, og var god til svær og økser og sådan nogle ting. Og der fik du en overraskelse omkring en af kampscenerne, for det havde du ikke været udsat for før, at der faktisk var nøjeste instrueret, at nu skulle du svinge til højre, og så skulle du parere, og så skulle du til venstre, og hvad ved jeg, at det faktisk var skrevet detaljeret ned, så der fik du igen sved på panden. Nej, det der så sker, det er, at jeg kommer der ned, og så bliver jeg kaldt ud på sættet, og der møder jeg Branko Lustig, han står med en stor cigar, og så går han sådan rundt om mig, og kigger op og ned af mig og siger, hvad er du manden for jobbet? Så, whatever you like, sir, I'm the man for the job. I don't know the job, for jeg har ikke fået noget materiale. Så sagde han lige et øjeblik, så kom Ridley Scott over, også med sin cigar, og gik rundt om mig og sagde, hvad er, are you the man for the job? Sir, I'm the man for the job. I don't know the job, but whatever you like for me, I will give you 100%. Så okay. Så skulle jeg sendes tilbage til hotellet, og fik udleveret alle de her ting, jeg skulle lave. Jeg havde ikke kigget på det, og tænkte, hvad fanden, mand, de kiggede på mig. Jeg havde lige rejst for det, det var 14 timers rejse, ikke? Og jeg så sikkert træt og gammel ud. Jeg var 5-56 år dengang. Jeg tænkte, hold kæft, mand. Så gik jeg over til hårfolden, ikke? Og sige, hør her, jeg skal spille Tigris, og Ridley Scott har bedt mig at komme herover. I skal farve mit hår blond. Jamen, hvorfor det? For du har maske på. Jamen, hvad fanden, det er ham, der er instruktøren, ikke? Så farvede de mit hår blond. Så da jeg kom næste dag på sættet, så var det en helt anden reaktion. Men nu kommer jeg så hjem på hotellet og lukker de her ting op og skal se, hvad det er for noget. Og her forleden dag, hvor vi gik igennem mig og Birgitta med mine ting, der fandt jeg faktisk det der manuskript. Det er 30 sider, som det der hedder storyboard. Der er ikke noget tekst for så vidt. Der er bare tegninger af alle bevægelserne og 24 kameraer, hvor de står i arenaen og dit og datten. Og jeg siger dig, mand,
Så tænkte jeg, nej, hvad sker der nu, mand? Det kan jeg ikke, mand. Det kan jeg ikke, mand. Det er da umuligt, mand. Umuligt. Så indkom de her tanker om, det kan jeg ikke. Og jeg kan huske, da vi startede med stunt-dubben for Russell Crowe, vi trænede i 4 uger, og så var Russell Crowe, var det 3 uger til at filme, ikke? Så det var 7 uger. Ikke? Den første uge, jeg kunne ikke røre mig, fordi det er nye bevægelser. Så jeg lå i badekar med isterninger og sådan noget, og tænkte på, hvordan fanden, nu rejser du hjem, du er for gammel, og du skulle aldrig sige ja til det her job, og dit og datten. Ja. Men du klarede det jo, og du klarede dig igennem det. Og faktisk, selvom du havde maske på en stor del af filmen, ja, så nåede der også at være en enkelt sekvens, hvor man jo også ser dig uden maske på, hvor du afleverer en replik. Mm. Hvad var det, du sagde? Hvad var det, jeg sagde? We who are supposed to die salute you. Og ja. Da jeg kom hjem... Du var i tvivl om, hvorvidt kameraet egentlig sørgede for at fange dit ansigt. Da jeg kom hjem, så tænkte jeg, hold kæft, mand. De har 24 kameraer. Der var ikke et eneste close-up. Det er dumme svin. Skiderikker, mand. Da jeg så så filmen til premieren, bang, så var det bedste close-up, jeg nogensinde har fået. Og sjovt nok, den rolle, den gav mig 2 stunt-Oscars. Best Fight og Best Work with Animals. Så... Det er fantastisk. Det er utroligt. Er Gladiator også en af de film, der står som noget af det største for dig i den karriere, du har haft? Ja, på grund af... Det var en epic, da jeg kom til Malta, der de havde bygget en fuld kopi af Colosseum. De klædte 5.000 mennesker på hver dag. Klokken startede kl. 3 om morgenen. Jeg så elefanter, giraffer, løver og tiger, og sættene var så imponerende store. Og så oplevede Malta, som er i center af Middelhavet. Det plejer jo at være korsridernes sidste bastion, før de røg til Jerusalem. Det er også Royal Air Force main base, så der er fantastisk meget historie. Så når der var fritid, mig og Ralf kørte jo rundt og så alle de her gamle forter og med Derek Jacobi, som vidste meget om Malta og fortalte historie og sådan noget. Det er et fantastisk sted. Du fik også taget på loppemarkedet? Ja, så ja. Hold kæft, du har læst den bog, mand. Nej, det er Russell Crowes fødselsdag, og hvad skal jeg give ham? Så går jeg på et loppemarked, og så finder jeg 2 brevåbnere, der er lavet ligesom en ridder, der står og holder på sin sværd på den her måde, i sølv. Og de kostede en 2 øre. Så jeg fik en fin gaveæske og pakke den ind, og så til hans fødselsdag, så fik jeg den her ting. Og jeg har stadigvæk selv den anden. Ja, for du købte 2? Købte 2, ja. Og så en uge efter, så åbner han traileren. Hey Sven! Tak for gaven, mand. Jeg har lige siddet og brugt den. Den er fantastisk, mand. Og den må have været dyr, for det er jo sølv. Så don't worry about it. Ja, den har kostet 5 øre. Ikke? Men Hollywood er jo som mange andre steder et eller andet sted, hvor det gælder om at være ung først og fremmest. Og når man så fylder 60, så ved jeg i hvert fald ud fra din bog, at du skrev, at der var en, jeg kan ikke huske navnet på, men en ældre stuntmand, der fortalte dig, at når man først bliver 60, så holder telefonen op med at ringe. Det var lidt af et chok. Ikke fordi telefonen ringer så meget, fordi jeg tog selv initiativet, men i Hollywoods øjne, så er man så en gammel mand, ikke? Men jeg har jo altid, lige siden jeg kom til Los Angeles, været interesseret i, hvad der sker bag kamera, hvad der gør, at der bliver en film. Så jeg har arbejdet i mange år sammen med, og stadig gør med Dennis Hacking, og laver med, han skrev en anden film for Clint Eastwood, Bronco Billy. Og vi har omkring 30 projekter sammen. Da jeg blev gift med Birgitta, startede vi et firma, der hedder Artistergruppe, hvor alle de her projekter er involveret i. Jeg har også arbejdet sammen med en japansk kunstnerinde, Miki Funabiki, hvor vi har kreeret en lille tegneseriefigur, der hedder Mikkel Love, som stadigvæk er under udarbejdelse. Faktisk, da jeg rejste fra Danmark, der købte jeg rettigheden til en dansk vikingebog, der hedder Hække Havbosøn, skrevet Josef Petersen i 20'erne, som jeg fik oversat, og der er et filmmanuskript, der hedder The Last Viking. Og mange store producer har været involveret og kigget og sådan noget, så det er stadigvæk noget, der forhåbentlig sker en dag. Det er min drøm at lave den her film, The Last Viking. Men er du også stadig på udkig efter andre bøger, som du måske kunne få filmatiseret? Ja, altså, vi har
tv-shows, vi har lavet, mig og Birgitta, vi skulle lave sammen. Vi arbejder på bøger, jeg arbejder på en ny bog, baseret på andre ting i mit liv, jeg har oplevet, udover filmbranchen, som skulle komme ud her før jul. Altså, jeg keder mig aldrig. Der er altid et eller andet at finde på, altid nye udfordringer, og har fået en fantastisk partner i min kone Birgitta, med idéer og initiativer til at gøre ting og sager. Og specielt nu, hvor det nye medier, det er jo virkelig, hvis man virkelig kan arbejde på det nye medier, så kan man virkelig lave noget business. Ikke? Så vi har mange ting i gang, ikke for at nævne måske titler på det alt sammen, men stadig aktiv. Men det er også et stort plus, når man, du har altid selv været en aktiv mand, som du har været inde på før også, men netop at komme ud og finde rollerne og finde muligheder hver gang. Ja. Så er det også skønt at få sig en partner, der jo selv har beskæftiget sig med at være manager, som også er kreativ omkring mange ting. Ja, det er jo, hvad skal man sige, hvad er man siger, det er marriage in heaven, det er jo virkelig en god kombination, ikke, med at have en kreativ partner, ikke? Og det er også en udfordring, man kan udfordre hinanden, ikke? Og snakker om idéer, som for mange gange, når man har en idé, og nogen lytter på det, så er det for en åndsfærd, det kan du ikke bruge til noget. Men så her er der en, der så lytter, ikke? Og jeg lytter igen, og altså, det er dejligt, det er sjovt. Nu var du til Sci-Fi Con her i Randers. Tager du rundt mange steder og skriver autografer og den slags? Der er jo et stort marked i USA for den slags og i andre lande. Det var faktisk noget, Birgitta mere eller mindre overtalte mig til, fordi vi var til noget her for et par år siden, der hed Hollywood Show. Var det ikke det, der hed, Birgitta? Hvor mange kom på den weekend? 85.000 om dagen. Der kom 250.000 mennesker på 3 dage. Det er vanvittigt. Og jeg lavede engang en film, der hed Mallrats. Og der havde arrangørerne altså lavet nogle fotos og sådan noget. Den blev solgt ud med det samme. Og jeg kan dårligt huske filmen. Der var jeg sådan en sikkerhedsvagt med en stråhat på. Det er jo Kevin Smith, der har lavet filmen. Det bliver en kult film. Det er ikke så meget, jeg laver det. Fordi jeg har altid synes, det er ikke lige mig. Fordi når, jeg forstår heller ikke, i gamle dage der, når folk bad Arnold om autograf, ikke? Altså, og jeg var med til at give dem fotoer, og nogle gange skrev jeg for Arnold. Ikke? Hvad fanden ville det bruge det til? Altså. Men der er jo så virkelig mennesker derude. Man kan inspirere, ikke? Ikke fordi man måske er på filmlæret, men jeg har sådan nogle, det der filosofi om, at disciplin er din bedste ven, ikke? Og man skal bare blive ved og ikke give op og tro på sig selv, og ikke lytte til andre, gør man, hvad der er lyst til. Der skal ikke være nogen fortrydelser, når man sidder som en gammel mand og siger, hvorfor gjorde jeg ikke dengang? Sådan og sådan og sådan og sådan, ikke? Så der er en masse fans, og det var sjovt at møde alle de her fans, som havde tårer i øjnene. Og de følte sig motiverede, ikke? Fordi det, jeg siger og gør, sådan noget måske. Man kan sige, at du kan inspirere mange mennesker til det der med at springe ud i det. Der er mange, der ikke tør tage springet, selv alt, og så flytte til USA og tage chancen. Det er et stort skridt at tage, ikke? Det, altså, det lyder næsten desperat, ikke? Men altså, hvis man hører her, det er jo Danmark, er jo en lille plet på den her planet, vi alle sammen lever på, ikke? Og jeg altid synes, Danmark er verdens bedste land. Og specielt, når man rejser i den store verden, så finder man rigtig ud af, altså, folk brokker sig over Danmark, så er der noget galt, fordi vi har det meget, meget godt i Danmark. Man skal ikke så langt væk fra Danmark, hvor folk ikke har det så godt. Du bor stadigvæk i Californien, men har også fået bopæl i Spanien. Er der nogen mulighed for, at du en dag flytter til Danmark igen? Altså, jeg må nok sige, at jeg har været tit i Danmark nu, efter at være gift med Gitta i 5-6 år. Med familie og sådan noget, vi kører, og det er sjovt at køre den her tur til Danmark og op gennem Europa og sådan noget. Men jeg er stadig sådan lidt det der med sne og regn og vinter og sådan noget, men der er ikke noget som en dansk sommer. Det er der ikke. Og så også den, der er så rent her, der er så pænt her, der er kultur her. Folk opfører sig pænt, folk er søde og rare. Så der er meget, og der er meget godt i Danmark, man savner på hverdagen. Men det der med at gå og fryse, og det er ikke så meget for. Nu bor vi ikke i Spanien. Vi bor i Los Angeles, men er for tiden i Spanien, fordi vi har arbejdet på nogle af vores projekter, og ville gerne væk fra alt det der hulumhej i Hollywood, hvor der er ro og fred, og så man kan være kreativ, ikke? Og ikke blive
forstyrret af 20 millioner biler i Los Angeles. Hver gang man har en aftale, jeg husker, Birgitta kom over første gang, og han lavede 6-7 aftaler på en dag, så er det vanvittigt. Det kan du ikke. Du kan lave en aftale, fordi trafikken er fuldstændig vanvittig. Også når vi er herhjemme i Spanien, når vi kører der. Der er ingen biler. Der er ingen biler. Ja, vi er jo vant til fra Kalifornien, der har kæft, der er biler alle vejen, ikke? Ja. Men hvem ved? Hvem ved? Det kan være, du flytter til Randers en dag. Der er knap så mange biler på vejene. Nej, jeg har aldrig været i Randers før, og jeg synes, det er en fantastisk by. Der er delt op i to, ikke? Der er en fjord, der går midt igennem, ikke? Ja. Så. Sven-Ole, tusind tak, fordi du gav dig tid til at komme forbi og fortælle din spændende historie. Det har været sådan en fornøjelse, og det har været virkelig en stor fornøjelse. Jeg er glad for at møde dig igen. Jeg har mødt dig før. Jeg har været forbi dig i 2010. Ja. Og du er stadig en sød mand og en smuk mand. Tak skal du have, Sven-Ole. Ja, det kan jo være, at jeg skal bruge det som citat en eller anden dag. Jeg lavede mærke til på din bog, der var citater fra Sharon Stone og Arnold Schwarzenegger og mange andre spændende. Så den kan være, at jeg tager til mig, at jeg er en smuk mand. Jeg må sige til min kone, når jeg kommer ind. Vi kan lige få en om Arnold. Ja? Skal vi ikke lige have det? Lad os tage den. Keith Berglund, vores partner i artistergruppe, var Arnolds børns fodboldtræner. Og han beder mig om at komme op en dag og se de her unge spille fodbold. Og Arnold kommer forbi. Han løber tværs over fodboldbanen midt i fodboldkampen og kommer over. Og hey, hvor går det, Sven? Og hvad sker der? Din og den. Så skal jeg afsted til et eller andet. Og så er Arnold tilbage sammen med Keith. Og så Keith, som måske ikke kender mig sådan ud over, hvad jeg nu har vist ham de par år, jeg har kendt ham, siger ham det, at Sven-Ole, hvordan med dig og Sven? Hør her, Keith. Sven er verdens farligste mand. Hans størrelse, hans karate, han ser to gange. Så Keith kommer og fortalte mig. Jeg har aldrig hørt det fra Arnold selv, og det er også noget værre fis, ikke? Men det er rigtigt. Fantastisk. Ja, det er ganske vist. Det er ganske vist. Ja. Og dermed når vi ikke med i dag, men jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Welcome to my world. Won't you come on in? Give me Dr. Jazz. He's got what I need, I say has. When the world's long and the sky goes blue, he's the man against me, apple of my dancing shoes. More I get, the more I wanna see. I'll pay for Dr. Jazz in my dreams.
what I'm strumming. Big Steve is the guy that gets me fixed. Hello, Central, give me Dr. Jazz. Thank you.
Tusind tak, tusind tak. Oh, rocking chairs got me. Cane by my side. Fetch me that ginseng. For a tan, you're high. Can't get from this cabin. Going nowhere. Just sitting here grabbing. On the flies round my rocking chair. My dear old Aunt Harriet. In heaven should. For the end of my troubles I see. Oh, rocking chair gets it. And judgment